Ja, hej alle sammen, mit navn er Rebecca, og jeg vil lave sådan en video, hvor jeg viser, hvad for nogle videoer og DVD'er og spil, jeg har. Og så mine bedste bøger. Så vi starter med Twilight. Det er boksen. Så der er de tre første. Der er de tre første film i. Og så har jeg også Breaking Dawn part 1. Og så og dem ved jeg ikke helt, hvad har kostet, fordi at dem har jeg fået gave. Og så har jeg købt Harry Potter boksen, hvor alle 8 film er i, fordi jeg var stor Harry Potter fan på et tidspunkt, og den fortryder jeg lidt, jeg har købt, men alligevel så ikke, fordi at det er altid ret dejligt at have alle filmene liggende. Men den kostede 375 kroner hos Total, men de lukkede så nede der i bymidten, i den bymidte, hvor jeg bor, og blev lavet til en tøjforretning. Og så har jeg nogle spil, og det er så, så har vi en DVD mere. Det er Snowbodies. Jeg synes, den er helt vildt sød. Det er sådan en hundefilm, som handler om nogle små hvalpe, som er ude for alle mulige eventyr. Og så har jeg Bring It On. Fordi jeg gik til cheerleading på et tidspunkt, og så var de på tilbud, så dem købte min mor til mig. Ja, og så ved jeg ikke lige, hvad de her film laver her. Og heller ikke den, eller den. Nå, men så har jeg den her, som hedder Fartstriber, og den handler om en zebra, som rigtig gerne vil være væddeløbshest, men han bliver mobbet af alle de andre heste, fordi han har striber. Og så har jeg fået den her, som hedder Paradise, som er lavet af Rasmus Bakker, og Rasmus Bakker, han er sådan en mental coach. Den fik vi på en konkurrencecamp. Jeg har min egen pony, så det er sådan lidt ja. Nå, nu til computerspil og sådan noget. Der har jeg Sims 2 Pets, som jeg spiller en gang imellem, og noget der hedder Hestepony min egen hest, og den ser sådan her ud. Og det er Mindscape, der har lavet den. Og så har jeg Ride, som også er et rigtig godt spil. Og det er lavet af Panvision. Panvision har også lavet Udover Englene, Springdale. Og der findes så også nogle, der hedder langs kysten og sådan noget af de der Springdale. Nå, nu til de bedste bøger. Der har jeg fået i julegave faktisk her i 2012, har jeg fået Twilight på bog. Så den har jeg glædet mig rigtig meget til at læse. Og er gået i gang lidt, og jeg synes det allerede det er rigtig spændende. Og så fik jeg også New Moon på bog, og det er jeg også rigtig glad for. Så den vil jeg glæde mig til at læse efter toeren. Og så har jeg fået Eclipse, som jeg også glæder mig rigtig meget til at læse efter toeren. Og så har jeg fået Breaking Dawn Daggry, som så er den sidste bog af serien. Så det er jeg rigtig glad for. Og så har jeg fået sådan en bog i et blad, hvor det er 2 bøger, og den ene det er den her, som hedder Den Sorte Safir,
Og den anden, det er Den Røde Pyramide, som det er bare en lille gratis smagprøve af, hvad bøgerne er, så jeg altid kan købe resten. Ja, og så har jeg læst bogen til den her film, som jeg nu vil vise jer nu. Den her film har jeg så lånt på biblioteket, og den hedder Eragon, og den handler om ham der, den unge i midten, som hans drage, det er den man ser i baggrunden, og ham der med sværdet, ham der, de skal ud på sådan en rejse, fordi de skulle ud og bekæmpe sådan en stor ond konge, tror jeg. Ja, det var egentlig det. Se gerne jeg er helt ny her på YouTube, så se gerne min første video, en video, som jeg har lavet til min pony, den hedder MC mellemrum soja med Z, mellemrum Z, så MC soja Z, med, se den er jeg rigtig glad for, at jeg har lavet, så ja, det var mine bedste bøger, mine film og mine spil til computeren samling. Håber I vil se min MC soja Z video, som jeg er rigtig glad for, at jeg har lavet. Hej hej!